Jamen, det er med. Det tror jeg, vi har, ja. Netto for helvede. Ej, det var lort. Drenge. Så vi siger i Jylland, is på vandet. Ro på, ikke? Nej, det siger du ikke. Hvad siger drengen? Is på vandet. Du må ikke se, at... I må også godt samle det der op, I har smadret, ikke også? Har vi smadret eller Hvad fanden har I smadret? Hvad fanden har I smadret? Vand, hvad er det, der stikker derinde? Jeg ved ikke, hvad det er. Hvordan fanden har I gjort det? Hvad er det, vi har smadret? Hvad fanden har I smadret? Vores opvaskebælge. Opvaskebalje? Apparently. Har der været en opvaskeballe? Ej, okay. Jake, er det den, du smadrer op med dit bræk? Hvad? Jake, for helvede. I haven't broken anything. Are you sure? Yes. You look like shit. Ew. Jake. You do too. Ja. No. Jeg tror lige, Jakes bræk. Det er det ikke. Sorry. Kan man... Jake, why is it always you? Why is it always you, Jake? It's always you, man. Simon, drik nu den ølbong. Du må så sige... Jeg har ikke helt dagen til det her. Because you're the one with the biggest Ja, det er en fucking fed film, men kun hvis du drikker ind for 3, 2, 1. Always the one. Go Simon. Jake, why is it always you? Yes. That's You're one. Go Simon. Fuck det, du ringer til, homie. Ej, det går fint nu. Ej, det var fucking Fuck, det går stærkt. Simon, du er kraftig, ikke? Du skal ikke noget svar. Du kan ikke lort ud på fucking... Dum eller sådan noget, Simon.